lave Go Assets. Love it. Lad os prøve. Den svarer hop. Hvis ikke er det svar. Snup, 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 snup. Hvad skal jeg nu lave? Hvad skal jeg sige? Jeg havde en lav til med Mila. Og så var det, at jeg var bare sådan lidt så. Ej, skal vi ikke lege lidt med slim? Og så sagde hun, jo. Men hvad med hvis vi bare leger slim restaurant? Så derfor var det, at vi lavede slim i restaurant. Og så var det, at vi lavede Mila. Ligesom hun krydsede helt vildt. Så derfor blev hun skidt. Det var faktisk lidt sjovt. Så sikkert jeg skal gøre det her. Jamen jeg er jo den top 1 player. Nope. Så er jeg bare lige sådan at have en kurder, der går op. Det er sikkert, det var sjovt. Jeg er bare lige sådan at have en kurder, der gik op. Altså, jeg mener ikke way kurder. Jeg mener ikke way kurder. Okay, jeg mener ikke way kurder. Den impossible level. Det er svært. Jeg tror, jeg har noget. Yeah, her var den, her var den. Så kommer det også til at være det. Okay, hvad synes I om det her? Oh my god, hvor svært det er. Who bothered me of doing this? I do. I bothered to do it. I did it. Skal jeg ikke bare gøre det der indtil? Nå, men jeg tror bare, hvis vi får 10 likes, så laver vi en part 2. Så jeg håber, at I får en god dag, og vi ses. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come